10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Thanks. Lige her, der er en hende. Lad os gå op og hælde. Hjælp mig lige, jeg er fucking god til tysk. Nu er forhældet din idiot. Det er fucking nemt. Bare rolig nu, jeg har delt mit. Det er skruen, nu. Jeg har altid. Okay, vi har lige taget mig et stykke her. Tydeligvis faktisk for meget, men jeg har også lidt med, så det er lidt besat. Haft en god weekend, Pia. Ja, det har hun lige ved i hvert fald haft. Det snakker vi ikke om. Not your Barbie girl, I'm living in my own world. I am plastic. Du har da også godt gang i filen over. Hvad? Aldrig set sådan en lille pig før. Sådan en lille pig før. Sådan en lille pig før. Hvad var det da? Terne, det er du ikke gammel nok til at vide. Jeg er altså 5. Det er svært. At være 11 år, der er så meget. Pia, der er ikke har noget vand. Jeg er for kendt til det her sted. Jeg vil... Ja, hvis I... Åh, oh, tak lidt. Hvad siger du, Emsha? Bare den sidste episode af sæson 10, Friends. Du er ikke i gang med den sæson i går. Jo, okay. Said she wanna Netflix and chill. She told me that her love is real. Jeg tror bare, han siger det før, hvor sød. Jeg kan se, at det bliver. Baby, jeg kunne godt have gav, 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 gav. Og jeg vil gøre det nu. Man kan vel ikke gøre for, at man har charme. Hvorfor kommer du først nu? Vi vil lige klamme køkken. Prøv at høre, Mads, du er så meget mod kvinder, jeg fucking hedder dig, seriøst. Rolig, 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 rolig. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming. Men du har stadig store patter. Det er ikke mig, der har store patter. Det er Mathilde. Dejlige store og nøde patter. Ej, ja, nok er det en mærkelig klasse. Men jeg skal skubbe dem alle sammen.
tak for nogle gode år, Niels. Det har været virkelig, virkelig godt at have dig som kæreste. Rough ahead in your miles and miles from your nice warm bed. You just remember what you passed. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, and I got them too. There isn't anything I wouldn't. Pero más bien.